Og så Bertil, så skal du hjem i dag. Hva? Kommer mor og far. Det var hyggeligt, hva? Skal vi lige prøve at lave lidt med den her madskål? Hva? Og se, hvordan det foregår. Kan du bare se. Kan du huske det? Ja, madskålen. Mad her. Og det er noget, man du kan ikke lide, når det er, man klør dig. Eller man overhovedet er i nærheden af dig, når det er, at du skal spise fra madskålen. Ja. Det prøver du da ikke over. Det er rigtigt. Nu har jeg smidt en hånd over. Lad os se, hvad du gør. Kom bare ind. Værsgo. Hvordan det er. Ja, du synes stadig ikke, det er verdensklasse. Men du gør det. Altså holder op med at knurre. Det var godt, dreng. Kom. Ja, du får lige en til. Hvordan det er. Sådan det er, dreng. Sådan det er, skal jeg. Nu gør vi det lige med en enkelt gang, ikke? Ja, de er her, men det er med i skolen, vi skal have. Sådan det er, dreng. Det er hyggeligt. Ja. Du også? Ja, du har lige været bad, det er derfor, du rystede dig sådan. Og du blev ret. Det kunne du heller ikke lide. Men der er rigtig, rigtig mange ting, og fremmede mennesker har du mødt, og du havde jo mange forskellige issues, og hunde er der jo rent faktisk godt herinde nu. Jeg står bare lige herinde på den anden side. Dem er han jo også begyndt at arbejde med. Mennesker er også helt okay, han er nysgerrig, går hen og kigger på dem. Så det er jo dejligt. Skal vi lige have en så, dreng? Kom. Sæt. Godt. Hvordan det er. Det var godt, skat. Ja, du synes stadig ikke, det er verdensklasse, men du gør det, og det er rigtig godt. Ja, det er godt. Så det var bare lige en lille video til mor og far, det her. Så vi ses senere.